opsætning af MMS på Nokia 6700 Classic. Starter med at gå ind i menu, hvorefter du vælger indstillinger. Herefter vælger du konfiguration. Herefter vælger du personlig konfigurationsindstillinger. Herefter vælger du at tilføje ny MMS-beskeder, hvorefter du vælger kontonavn, hvorefter du vælger at skrive OnPhone MMS. Vælg nu serveradressen, som skal være http://mms.sp.dk:8080 og tryk derefter OK. Og tryk herefter OK. Vælg herefter bruger foretage adgangspunkt og vælge her nej. Vælg nu adgangspunkt, vælg derefter proxy server og tryk på aktivere. Vælg nu proxy server adressen, som skal være 212 88 og 64. Og klik herefter OK. Vælg nu her bære indstillinger. Vælg derefter pakkedata adgangspunkt. Og indtast MMS afslut ved at trykke OK. Gå nu 3 gange tilbage i menuen, til du står under personlig konti. Her vælger du OnPhone MMS og tryk aktivere. Opsætning af MMS er nu afsluttet, og din telefon er klar til at sende MMS.